For 17 år siden forlod Jan Hansen Danmark og et job som læge og forsker for at blive buddhistisk munk. Han har levet i 17 år på Sri Lanka, og nu er han kommet tilbage til Danmark. Og vi skal tale med ham om, hvordan det er at være buddhistisk munk, og hvordan kan han for eksempel hjælpe unge mennesker, der lider af angst, eller mennesker, der er bange for at dø eller lider af stress. Så vi er taget til Ejby ved Kirke Hyllinge, hvor han befinder sig i et sommerhus lige nu. Så følg med her i udsendelsen og bliv klogere på, hvad der findes mellem himmel og jord. Jan, hvorfor var det, at du forlod et godt job som læge i Danmark og blev buddhistisk munk på Sri Lanka? Ja, altså formålet med livet, det er jo ubenægteligt at blive lykkelig. Og man kan sige, uanset af hvilket job du har, og hvilken social position du har, så er der jo nogle frustration forbundet med det. Og det havde jeg egentlig ikke forventet, der ville være. Og så tror jeg også, at jeg har gjort det mange gange før. Altså, selvom man skulle mene, at det at være læge, det er meningsfuldt, så kan man godt synes, at det at stå op hver dag og gøre det samme arbejde, og betale regningerne osv., osv., og gå hjem og spise, at det bliver meningsløst, eller i hvert fald monotont hen ad vejen. Og det synes jeg. Og så på et tidspunkt, så mødte jeg en tibetansk lama, som jeg så begyndte at komme hos og blev interesseret i buddhisme. Og det udviklede sig så over nogle år, omkring 5 år, hvor jeg så til sidst besluttede mig for at blive munk selv. Og tog ud og prøvede det. Tog ud og prøvede at blive og meditere i et meditationscenter i Thailand. Og så året efter tog jeg afsted. Året efter igen blev jeg så ordineret. Hello to you, friends. And indeed a lovely morning to you. Also, here from the bird singing mountain, Sri Lanka, where we will enjoy yet another small but significant walk. Man bliver ordineret i 2 omgange. Man bliver først ordineret som det, man kalder en samanera, en lille rekluse, eller en lille munk, eller novice, tror jeg, man siger på dansk. Og så går man gerne 1 år, eller for dem, som bliver ordineret dernede, hvis de bliver ordineret som børn, man må først ordineres, når man er blevet 7 år gammel. Og så kan man blive ordineret som rigtig munk 1 eller 2, eller i mit tilfælde 1 år efter. Som rigtig munk, som så man bliver sådan set ordineret i 2 gange. Der skal man være over 20 år gammel, man skal have tilladelse fra sin mor og far. Så jeg spurgte alle mine koner, min søn og min mor og min far, og de sagde alle sammen nej i begyndelsen, men til sidst så endte de med at sige ja. Og så tog jeg afsted. Man skal også være gældsfri, så man skal sælge al sin ejendom. Og det er noget nyt, men man opdager sådan set, at det for eksempel huslån og skatteregnskaber og alt sådan noget, som er forbundet med den en selvfølge for den normale tilværelse i Vesten og mange andre steder også, at det i virkeligheden er på mange måder måske de lænker, som holder en mest fast og som også gør ens mere ulykkelig. Man troede egentlig, at man, når man involverer sig i det der balfaldre med hus og regninger og bur og huslån, at så ville man blive mere lykkelig. Det gør man også, men der er også en bagside af medaljen. Altså, og det er, at man bliver ufri. Man kan ikke, komme væk. Og en slående opdagelse for mig, det var på et tidspunkt, hvor jeg ikke havde noget som helst andet end den her robe, og så min tiggerbowl og en barberkniv, og sådan set ikke andet. Jeg tror, jeg havde på sandaler også. Og faktisk, der var jeg opdaget til min store forbavelse, der var jeg mere lykkelig, end jeg havde været som læge. Så det giver noget frihed? Ja, det giver noget frihed. Men altså, den frihed, man skulle tro så, at den frihed, som man opnår, det har noget at gøre med frihed for verden. Altså, at de trammer, der holder en ufri, de er ude i verden. Men det er faktisk inde i sindet, at de der trammer findes. Så den afhængighed, det at man klynger sig til noget, og har nogle forestillinger om, nogle forventninger om, at livet kan slet ikke lade sig gøre, hvis man ikke har det. Den sociale status, den og den bankkonto, den og den bil, osv. Det er de forestillinger, der gør en ufri. Og det er også de forestillinger, der gør en ulykkelig, kan man sige, fordi at de propolerer en frem efter en bane,
hvor man kun kan gå der. Man kan ikke gå over hele banen. Man bliver nødt til at spille spillets regler, så to speak. Ikke? Og det, jeg tror, at det unægteligt påvirker sindet på den måde, at det føler sig mindre frit, og måske også opretholder et vist stressniveau, fordi der er jo de der regninger, der skal betales, og terminen, og så videre, så videre, så videre. Så for mig var det en befrielse at komme i, at blive munk, og få lov at være i skoven, og meditere og studere. Det er de samlede diskurser, dem er der omkring 9.000 af, som er sådan grupperet efter emne. Det her, det er de numeriske, det er sådan nogle lister af, liste 1, liste 2, liste 3, liste 4, liste 5, om alle mulige, de er forholdsvis korte. Dem her er, det er en digtsamling, og så en kommentar til digtsamling. Der er rigtig mange digte, også meget smukke digte. Blandt andet de digte, som både nonnerne og munkene siger, umiddelbart efter de er blevet oplyst. Så vil de sige et vers, to vers, fem vers, osv. osv. Som regel udtrykker, hvad det er, der har befriet dem, og hvilke livsomstændigheder de har haft. Så der er rigtig meget smukhed, sådan vil jeg sige det, adfærdsmæssig smukhed, som man selv forsøger at emulere, og det gør sig selvfølgelig bedre som menneske, når man ser nogle andre meget beundringsværdige mennesker. For meget forskellige sociale lag, og for meget, men man kan sige, selvom de Buddha levede jo fra 563 til 483 før Kristi fødsel, så det er 2500 år siden, men de almindelige menneskelige problemer og begivenheder, de er fuldstændig de samme, som de er i dag. Jo. Altså, jalousi og had og vrede og generositet, uselviskhed, udholdenhed, det er det samme i dag, som det var, og som det altid vil være. Altså. Ja. Så det er evigt relevant. Og det giver mening, kan man sige. Der vil man sige, jeg synes, hvis jeg skulle kigge på min egen eller psykologi, for eksempel set fra et lette synspunkt, moderne psykologi, det er ofte noget med nogle skoler, der er noget som ligesom her, og så er der noget der, og så noget der. Man kan ikke rigtig få frimærkerne til at mødes. Ja? Det er meget forskellige artede teorier. Ja. Der er en ting, som jeg synes som videnskabsmand og som akademiker, at dammagen, den er selvkonsistent. Det er sådan et system, som virkelig passer sammen, hvor pengene virkelig passer sammen. Så det er ikke, der er ikke nogen løse ender på samme måde. Ja. Så derfor er det meget tilfredsstillende, akademisk set. Men en større opgave at få hold på, som sagt. Hello to you friends. This is Dhamma on Air, number 107, on stress and restlessness and agitation and what to do with it, with a squint of Buddhist history. As you see, today we are out at the seaside, made possible by very silent, almost blank water with no wind. Very fitting for the subject of absence of stress and restlessness. Thank you for your advantageous attention. Den buddhistiske filosofi er meget bred, for det han talte i 40 år i modsætning til Jesus, som snakkede i 19 år. Ikke? Så der findes, hvis man skulle stakke det op, så er det cirka 2 meter, hvad der er sagt. Ja. Og så er der nogle kommentarer, der er cirka 2 meter til. Så vi siger, i forhold til lægestudiet er det cirka dobbelt op. Så det tager et stykke tid, så der er meget at studere. Og noget af det er meget kompliceret, og noget af det synes vi forholdsvis lige til. Hvad der er lige til med hensyn til leveregler, så er det som sagt det, at man hvis man skal definere en buddhist, så er det en, som har sagt, jamen jeg søger tilflugt eller beskyttelse i Buddhaen, Dhammaen og Sanghaen, hvor Buddhaen er den sidste Buddha, der har været. Der har været mange andre Buddhaer før ham. Han hed Gautama, Siddhartha Gautama, den sidste. Den næste hedder Maitreya, den venlige, betyder det. Men det er sådan set en endeløs række. Deres lærer er Dhammaen, det er det, der er skrevet ned her. De siger sådan set det samme, med nogle variationer i historierne, men det er de samme, det er de 4 noble sandheder, det er den 8-foldige vej. Så de siger sådan set, stort set det samme med meget få variationer. Så skelettet for, at metoden til at opnå nibbana eller nirvana er sådan set den samme, uanset hvilken Buddha, der fortæller det. Så hvis man siger, jamen det vil jeg godt tilslutte mig, jeg vil godt søge tilflugt i det, jeg vil godt søge beskyttelse i Buddhaen, Dhammaen og Sanghaen. Sanghaen var
samlingen af disciple, som er munker, nonner og lægfolk, mænd og kvinder. Så siger man yderligere, at tager man de fem leveregler, eller de fem træningsregler. Jeg tilslutter mig træningsreglen om ikke at slå ihjel. Jeg tilslutter mig træningsreglen om ikke at stjæle. Jeg tilslutter mig træningsreglen om ikke at seksuelt misbruge. Jeg tilslutter mig træningsreglen om ikke at tale falsk. Jeg tilslutter mig træningsreglen om ikke at indtage alkohol eller stoffer, som forårsager skødesløshed. Hvis man kan tilslutte sig de fem, og så siger samtidig, at jeg søger tilflugt i Buddha, Dhamma, Sangha, så er man per definition buddhist. Og bare de fem træningsregler er sådan set svære nok at forholde sig til. Man skulle tro, at det var nemt, men moderne psykologer siger faktisk, når de laver videooptagelser, at folk er så søde at finde ud af, at vi lyver fem gange om dagen i snit. Så det er jo, altså, det er ikke så nemt, som man skulle tro. Altså, men det er det, som holder folk på plads, man kan sige. Og det er sådan set nok til, at man, hvis man kan gøre det et helt liv, så samtidig være lidt givende og lidt delende, så kan man faktisk godt få en genfødsel, der er bedre end mennesker. Så de kan være meget betydningsfulde i sig selv. Det er den de lever. Så munkene, vi lever så lever op til 227 regler, plus en masse små ting. Og nonnerne lever op til 381 regler. Så det er sådan et fem bind med jura, som man læser igennem for, hvad man må gøre og ikke må gøre. Hvordan kan det være, at der er flere regler for nonnerne? Ja, det er historiske årsager. Alle buddhaerne, de laver aldrig nogen regler. De laver ikke nogen regler før. Der er ligesom en lejlighed til det, at der er nogen, der træder over stregen på en eller anden måde. Og de første 20 år var der ikke nogen, der trådte over stregen, så der var ikke brug for nogen regler. Men så kom, man kan sige, historien af sanggaen, munkesanggaen og nonnesanggaen, det er som regel, at dem, som er bedst og som er mest renest, de kommer først. Så der er ikke nogen uartige med i starten, kan man sige. Der er simpelthen ikke nogen regler. Men så kommer der efterhånden, så begynder der at komme folk ind, som har mere og mere beskidte sind, mere og mere mentale forureninger. Og så bliver man nødt til at have regler for at holde det der i skak. Og så kommer reglerne lidt efter lidt. Og de så bliver skrevet ned. Jeg kan ikke sige helt præcis, men man kan jo sige, at der må have været flere events eller flere begivenheder, som krævede regler for nonnerne, end der var for munkene. Det er nok den bedste forklaring. Her i Danmark, der taler man om, at vi er bange for døden, og det kan være et tabu. Ja. Altså, vi har svært ved at tale om det. Ja. Men, det er sjovt, du siger det, fordi den video, jeg har lavet i dag, har netop fået det spørgsmål om, hvad gør man, hvis man skal reflektere over døden? Og det er noget, som Buddha siger, det skal man gøre hver dag. Og når man gør det hver dag, så bliver man ikke bange for det på samme måde. Man kan sige, at man vender sig til døden. Og man kommer også til at man prøver selvfølgelig at kigge om bagved det tæppe, man ikke kan se om bag, men man prøver alligevel at kigge, og det vil sige, at man kommer til at tilpasse sin adfærd. Man kommer til at rengøre sit sind og rengøre sin adfærd, fordi man bliver klar over, at hvad der er over på den anden side af det tæppe, man ikke kan se ind igennem, det er forårsaget af, hvad man har gjort på den her side af tæppet. Og det vil sige, at man bliver meget mere påpasselig med, hvad man foretager sig i en almindelighed. Også hvad man vælger, hvilke valg man foretager i livet. Og det har helt sikkert gavnlige effekter på den lange bane, men også jeg tror, at alle, der ligesom har taget det alvorligt, den kan man se, at de bliver bedre mennesker af det. De bliver bedre mennesker af det. Den anden sideeffekt ved det er, at frygt går væk. Altså, man bliver stort set frygtløs. Vi bruger nogle meget radikale metoder til at kontemplere døden. Ikke kun at kontemplere døden som sådan, som begivenhed, men også kontemplere skeletter. Vi scanner vores eget skelet. Vi scanner lig, som har orm ud af munden osv. osv. Jo mere ulækkert, jo mere bizart, jo sådan set, jo bedre. Og da de fantasibilleder, du bruger ofte dig selv som værende, det lig, som du skal forestille sig, bliver spist af krager, eller hunde, eller orme, eller hvad det nu kan være, så bliver man frygtløs, eller i hvert fald vendet til, at ens krop selv kommer til at falde fra hinanden, når man graver den ned. Og den sådan set, man holder op med at identificere sig med den. Så man siger, det her, det er ikke min krop, det er ikke mig, det er ikke, hvad jeg er, det er ikke, hvad jeg er lavet af. Og dermed så føler man sig noget mere usårlig far, hvis nu kroppen skulle få cancer, eller man bliver kørt ned i en trafikulykke, eller falde ned med et fly, eller hvad det nu kan være, man er bange for. Så man bliver mindre bange, kan man sige, per se, på grund af træningsmetoderne.
Og hvad nu med din far, der er 90 år? Kan du tale med ham om døden og Ja. måske hjælpe ham til, at han ikke er bange for at dø? Jamen, det er han ikke, men det er fordi, han har haft cancer i 4 år, så han har haft tid til at tænke sig over det. I de 4 år tror jeg, han har tænkt mere på døden, end han gjorde måske i de 86 år, han i forvejen levede. Ikke? Så han har jo sådan set fået det ind, måske ikke på en buddhistisk måde, men selvom han var nede og besøgte mig, der var vi også rundt og se forskellige ligbilleder og skeletter, der hænger i klostrene. Så han har det, han ved godt, hvordan vi ser på det, men for ham har det bare simpelthen været et spørgsmål om, at være med døden og holde døden i hånden tilpas længe nok, til han ikke er bange for det. Og det er han ikke, overhovedet ikke. Han tager det meget stoisk, sådan set. Og det er jeg glad for. Jeg vil godt have kunne give ham noget andet også, noget mere end det. Altså et form for buddhistisk livssyn, for det vil være meget fordelagtigt for ham i dødsøjeblikket. Men det har helt sikkert ikke været muligt. Og jeg prøver stadigvæk. Jeg håber prøver stadigvæk. Jeg spurgte ham mere forleden dag, nå, min far, hvad nu, hvis du gør noget, hvis du gør noget godt, tror du så, at der sker noget bedre i det her liv eller i det næste liv? Nej, det tror han ikke. Hvad så, hvis du gør noget dårligt, hvis du gør noget rigtig meget dårligt, så nogen hjælper sådan noget, så tror du, der sker noget dårligt med dig selv her i det her liv eller i det næste liv? Nej, det tror han heller ikke. Og det vi kalder en falsk opfattelse. Altså, der har han ikke holdt i noget, der er virkeligt. Altså, hans opfattelse af, hvad kausalitet er og ikke er, er ikke tidssvarende eller realistisk. Men jeg tror, at han alligevel dækker meget godt over, hvad mange danskere også vil sige. Og det er sådan set, det kalder vi forkert opfattelse, wrong view. Under Buddhas tid var der eklipsificeret med en fyr, en nihilist, og efter min mening også kyniker, som sagde det følgende. Hvis jeg nu gik op ad Gangesfloden af den ene bred, og så med et stort svær, så chopper jeg alle ned, og det blev bare lavet en stor blodpøl på den ene side, så ville det ikke påvirke min fremtid. Og hvis jeg så gik ned af den anden Gangesbred, og så færede gaver til alle, jeg mødte, så det heller ikke påvirker min fremtid. Men det forholder sig bare rent faktisk sådan, at det påvirker ens fremtid. Så det er en forkert opfattelse. Det er bare fordi, vi ikke kan se vores egen fremtid, og vi ikke kan forstå, når vi oplever det, vi oplever, så er det virkelig et ego af vores egen adfærd. Det kan vi ikke forstå. Det er også kompliceret, men ikke desto mindre er det sådan. Men tror du, at du ville kunne møde, altså når din far ikke er her på jorden mere, ja. Sådan som du kender ham nu, ja. Vil du så kunne møde ham et sted i naturen, eller... Det kan man ikke udelukke, men det kan være svært at genkende folk. Der er masser af historier fra teksterne, de buddhistiske tekster, hvor nogen er ikke blevet dyr, men nogen som er blevet det, vi kalder devaer, lysende væsener, hvis man skulle sige det i kristen, så ville man sige engle, som så kommer tilbage og kontakter de mennesker, de har været sammen med af forskellige årsager, som regel for at fortælle, at der er sket dem noget godt. Og det kan man også blive, det kunne man godt sige, at jeg måske kunne blive med min far. Men i tilfælde af, at det er dyr, eller også i tilfælde af, at de glemmer at komme tilbage, deres tid går anderledes, og de lever meget lang tid, og deres livsomstændigheder er også meget, deres verden er meget smukkere, så de bliver ofte overvældet af de leveomstændigheder, de har, så de glemmer det hele deres fortid. Nogle gør det ikke, men det er et fåtal alligevel, der vender tilbage og henvender sig til dem, som de har kendt i deres forrige liv. Ikke? Men det findes altså. Der er en del historier om det. Ah, good news. They eaten the dry fish almost completely. Whoever eat that dry fish at this height should be on this camera. Wildboar og leopard. See, friends, this is a wildlife camera. It has two sensors, one for video and one for stills. Infrared light here for night, and then two motion sensors, one infrared and one normal, that sends the object up to 30 feet in front of it. It's connected to an external battery, a small motorcycle battery, in a casing that is watertight. Can sit up here for 1 year. And whatever is on the SD card inside this camera, this you'll see today. And they had eaten some very rotten, very smelly, extremely smelly dry fish.
are used as a bait. So they are carnivore. They are predators. And since the camera is here and I put the dry fish there, and there's 1.5 meters down there, then it's something that either can climb or is more than 1.5 meters standing up. Can it be Mr. Leo that's been on his way here? The target animal, the target species. The Sri Lankan leopard, the world's largest leopard. 80-90 kilos, 7 feet from nose tip to tail tip, who is roaming around these forests, up and down these hills. Mr. Leo, Mr. Leo. Hvad var det ved buddhismen, som tiltrak dig? Det, som charmerede mig mest, det var den harmløshed, der er forbundet med det. Og så også, at de mennesker, som hjalp mig meget, da jeg kom derned, at de simpelthen var så søde. Det tog mig om hjertet, altså. At det er en harmløshed, som også gælder, som gælder alle væsener. Og man ønsker virkelig, det er sådan en meget berømt citat af Buddhaen, som hedder Sabbesata Bhavantu Sukhitata. Og det betyder stort set, må alle væsener blive lige så lykkelige. Så det er noget, man lægger meget vægt på, at det ikke er kun, at buddhismen ikke er kun for at gøre en selv lykkelig, men det er også for at gøre andre lykkelige. Og heriblandt også dyr. Og der er både ude i den skov op i bjerg, altså 4-5 kilometer fra nærmeste nabo, der var det at være sammen med dyrene og kunne mærke, at dyrene hjortene og pindsvinene og slangerne og hvad der nu ellers er, en masse øgler og ting og sager, fugle, de var ikke spor bange for mig. Det var ikke stor, så man føler en stor harmoni med andre væsener i almindelighed. På en lidt længere note kan man også sige, at det fokus, jeg selv bruger meget ofte, specielle mennesker, som måske kan være usympatiske, eller som har gjort noget forkert, eller på en eller anden måde, som det kan være svært at mønstre sympati overfor, så er det faktum, at alle væsener vil blive oplyst. Altså, at jeg vil blive oplyst, du vil blive oplyst, alle myrerne og mågerne osv., at de vil blive oplyst. Så jeg forsøger altid at tale til det punkt i dem, i dig og i vores fotograf og i hunden og i katten og til min far, for at sætte den mulighed for, at din dag vil blive oplyst, ikke, måske ikke i det her liv og heller ikke i de næste 100.000 liv, men en dag vil jeg oplyse, det ved jeg. Så det gode fikspunkt, det vil jeg også typisk bruge, hvis jeg skulle tænke over personer, som traditionelt set bliver opfattet som meget onde, for eksempel Hitler eller Stalin eller sådan nogen, der har slået mange mennesker ihjel, så vil jeg typisk sige til mig selv, jamen det kan godt være, at de har gjort det nu af den og den årsag. De troede, at det var rigtigt, og det var forkert. Hvor er det dog synd for dem, at de har lavet så meget ondskab, som de kommer til at karmisk, som er selv til at føle længere ned ad banen. Så forvandler man den aversion, som man ellers normalt har, til medlidenhed. Og efter medlidenheden, der er det ikke særlig svært at få sympati for dem. Uanset hvor dårligt det end måtte have opført sig. Og det er altså en befriende, vi siger, at det er at man nedbryder barriererne. Man bruger typisk en øvelse, hvor at man siger, forestil dig, at du sidder inde i et telt, og så har du inde i det telt, har du din bedste ven, din værste fjende, en neutral person, og så dig selv. Så kommer nogle røver ridende på en hest, og så stiger de ned i hesten, og så åbner de teltet og siger, jamen vi skal lige have en person, som vi skal ofre til vores røvergud. Hvem skal det være? I skal vælge. Og så skal man så nedbryde barriererne. Initialt så vil man jo sige, jamen så vælger jeg min værste fjende, peger på ham. Men hvis man gør øvelsen rigtig og længe nok, så vil det sige, at man peger på sig selv. Så vil man udlevere sig selv. Og så er man nedbrudt barriererne. Det er ikke nemt, men det er muligt. En anden en, som også trækker lidt tænder ud, det var, at Buddha engang sagde, at hvis man skal forestille sig, at der kom 4 røvere, og så begyndte jeg at skære arme og ben af dig med sådan en stor tohåndtag sav, sådan en gammeldags sav, man trækker frem og tilbage. Så dem, som ikke stadigvæk var i stand til at mønstre, at
udstråle medfølelse og sympati til de her røvere eller forbrydere. De gjorde ikke, som Buddhaen sagde. Det kan da være simile, savn simile. Altså, så den skal man huske på, når man bliver talt ned til en, eller når man bliver disrespekteret, eller kritiseret uretmæssigt, eller retmæssigt, så langt skal man kunne gå. Så langt skal man kunne gå. Så det vil sige, at der er håb og tilgivelse til alle, men, ja. Men opgaven starter med en selv. Ja, opgaven starter med en selv. Man kan sige, at problemet er ikke de andre. Problemet er ens eget sind, og så problemet for dem er selvfølgelig deres eget sind. Ikke? Men vi kan godt inspirere hinanden. Det er jo sådan set det, vi gør nu. Ikke? Og vi kan godt, selvom jeg godt kan inspirere jer, så er det stadigvæk ens betydning. I skal jo selv gøre arbejdet, før I bliver oplyst en dag i en anden fjern fremtid. Ikke? Men siden man kan inspirere hinanden og kan påvirke hinanden i en gunstig retning, så skal man da gøre det. Så skal man da gøre det. Altså. Og det føler jeg meget berigende. Lige så berigende som at være læge. Det kan også være meget berigende at gøre nogle raske, især små børn, som kan være alvorligt syge osv. Men at gøre nogle raske i dybest set, hvis man gør folk raske i buddhistisk forstand, så er det at gøre dem dødsløse. Altså. Og det er at gøre dem raske på en anden, meget mere fundamental måde, end man gør som læge. Man kan sige, som læge, selvom du gør et barn rask, jamen de vil stadig blive gamle, de vil stadig komme på hospital, de vil stadig blive syge, de vil stadig gennemgå alle livets finurligheder og fortrædeligheder, selvom du har gjort dem raske. Så du kan ikke helbrede dem for lidelse som sådan. Du kan godt helbrede dem for et brækket ben og en trængt tand ud og sådan noget. Men for lidelsen, som jo er problemet ved tilværelsen, det kan du sådan set ikke røre ret meget ved. Du kan lave sådan nogle medicinske tricks lige her. Og det var en af de væsentligste årsager til, også med som læge. Jeg tror, jeg havde forventet, at jeg kunne gøre mere, end man egentlig kan gøre som læge. Blandt andet fandt jeg ud af det der med, at jamen, det kan godt være, at du reparerer deres krop, men du kan, hvis ikke du kan reparere deres sind, så vil de stadigvæk opleve lidelse. Og der er man mere fat i roden, altså i problemets rod som buddhist. Fordi man simpelthen forsøger at få folk til at nå en tilstand, som hedder nirvana, eller nirvana, som, hvor du for det første ikke dør og heller ikke bliver gammel, og som er varelykke. Okay, der findes også momentær eller forbigående lykke i menneskelivet, når man bliver gift, eller når man vinder i lotto, eller så videre. Men det er jo i og med, at det er noget, som kommer, men også går, som siger, på bagsiden af det, vil der altid være en form for lidelse, eller skuffelse, eller frustration, med at du ikke kan få lov at beholde det. Og derfor så siger vi sådan set, at der er de der to slags lykke. Der er den forbigående lykke, som altid ender med ulykke, fordi lykken går væk. Altså kun når lykken kommer, så er man lykkelig også på toppen, men når den begynder at gå væk, så føler man frustration. Så man gerne regenererer den. Og det gør man så hele tiden ved at spise, eller ved at have sex, eller ved at gå på arbejde og tjene penge, eller ved at prøve at blive berømt, eller så videre. Så det man egentlig, tror jeg, sindet er ude efter, det er at finde veje lykke. Og det kan man kun et sted, altså det er som det, vi kalder nirvana. Fordi alt, hvad der er her i samsara i verden, hvad enten det her eller på højere niveauer, det er forbigående. Det var ikke ved. Så man bliver ligesom nødt til at tage skeen i den anden hånd, og så gå mere radikalt til værks, hvis man er seriøs med det der ønsker, man har om at opnå veje lykke. Men hvad så, da du forlod Danmark og sagde farvel til et godt job som læge? Og ja. Du var også gift på det tidspunkt. Ja. Jeg var nu ikke gift, var et parforholdslignende ja. Ting. Ja. Hvad, skulle du så give afkald på det for at blive munk? Ja, det skal man jo. Man lever i solibat, og man må heller ikke masturbere. Man kan godt, man kan godt have venskaber, men man kan ikke have noget, man kan ikke have nogen erotisk forbindelse til andre. Så det må man jo så opgive. Men det har jeg egentlig ikke fundet svært. Altså, tværtimod egentlig. Men det kan godt være svært. Jeg tror, hvis ikke jeg havde været, nu er jeg 40, da jeg blev munk. Hvis jeg nu havde været 22, altså, så kunne jeg forestille mig, at det var svært. Fordi der er en masse hormoner og ting og sager og sådan noget. Ikke? Men det, at man hele tiden skal opretholde en form for kønsliv, kan jo også være en form for tyranni. Fordi det er jo ikke noget, du selv, hvis du bestemmer ikke selv over dine hormoner. Hvad? Så dine hormoner siger dig, at nu skal du finde en kønspartner. Af kortere eller længere varighed. Det er jo også en form for ufrihed, at man skal opsøge en kønspartner. For mig er det at sige, at nu lægger du det på hylden,
Ikke fordi jeg synes, at jeg, eller jeg er skuffet, at sex er skuffende, eller på nogen måde. Det kan være meget smukt og meget betagende. Men det er det der med nødvendigheden af, at man skal fodre det der dyr hele tiden. Hele tiden. Og du har ikke noget, du har ikke noget valg, om jeg så må sige. Vel? Så ligesom at sige, jamen så okay, nu parkerer vi det derovre, og så er færdig med det. For mig var det ikke svært. Out here among these mossy cracks and small mountain streams, I'm in a favorite spot. And here behind me is a endemic wild ground orchid called Phaios tankavillae, or the nun orchid, which is a very large cluster, typically standing here near a stream. So they like to stand with wet feet, and it's in full bloom. Very large flowers, as you will see, in the order of 5-7 centimeters, and really beautiful, in my opinion. I de år, du var munk på Sri Lanka, hvordan så din hverdag så ud? Ja, så vil typisk, hvis der forholdsvis tidligt op, som regel før klokken 5, lige i øjeblikket står op klokken 3 hver dag. Men det får få lov at meditere tidligt om morgenen, før man spiser morgenmad. Og så går man typisk tiggergang, eller også kommer der nogen med mad til kloster, men det er typisk, at man går tiggergang på bare tæer. Så det gjorde jeg de første 7 år, gik jeg tiggergang hver dag. Og det er en meget befriende ting. Fordi så kommer man ud til folk, også ofte meget fattige folk, som giver en noget, og de er glade for at give. Og det har en meget afsmittende positiv effekt. I et hus, jeg kom en gang om ugen, der var der en mand, der var stærkt alkoholiseret. Og hans kone var frygtelig flå over, da jeg kom. Og jeg sagde jo aldrig noget, jeg kiggede bare ind ad døren, så kunne jeg se, at han lå og sov på gulvet, og ikke var blevet barberet osv. osv. Og så hun var sådan frygtelig, kiggede og sparkede til ham, og sådan, mente, han skulle mande sig op og være op og barberet, før jeg kom. Men det var han så også efter et år eller to. Og så til sidst var han kommet i hvidt tøj, og til sidst var det ham, der serverede maden. Og jeg sagde aldrig et ord, om alkohol eller noget som helst. De jo godt ved, at man ikke drikker alkohol som munk. Man kan sige, at der er 5 leveregler, man tilslutter sig til. Man siger, jeg tilslutter mig træningsreglen om ikke at slå ihjel, ikke at stjæle, ikke at have sex med nogen andres partner, ikke at lyve og ikke at drikke alkohol eller tage stoffer, som forårsager skødesløshed. Og det ved de godt alle sammen på Sri Lanka. Også dem jeg tækkede hos, var hinduer. De ved det også godt. Men bare det, at du kommer ud, og det tror jeg har stor betydning i Østen, selvom der er ikke så mange, der går tiggergang mere. Det, at folk ser munke i gaderne hver dag, hver morgen, på bare tæer, det giver sådan en slags moralsk, etisk high point. Så alle de mander sig ligesom lidt op og siger, at hvis de kan være så gode, så rene i sindet, så de afgiver alt, og så går tiggergang på bare tæer, så bliver jeg også nødt til at mande mig op. Så kan det ikke nytte noget, at jeg drikker eller snyder i skat, eller hvad det nu kan være. Så det har en afsmittende, helt passiv afsmittende effekt på det samfund, som det eksisterer i. Men som læge og forsker i Danmark, der har man jo stor prestige. Hvilken status har man som munk i Sri Lanka? De er meget respekterede, munkene er meget respekterede i generelt set i alle buddhistiske lande. Så man har et privilegie, kan man sige. Der er også nogen, der bliver berømte, men faktisk som munk går det ud på det stik modsatte sådan set, på en vis måde, fordi en af de buddhistiske dyder, og også mere dybere filosofiske punkter, det er, at der er ikke noget jeg, der er ikke noget selv, der er ikke noget min, der er ikke noget mit. Det er nogle ejerløse, upersonlige egenskaber, materielle, såsom kroppen, eller mentale. Men der er ikke noget ego, der har dem eller ejer dem. Så det går ikke ud på at blive berømt, eller at få et godt rygte. Selvom det kan være en meget dyb underliggende trang i mange mennesker, altså det der med berømmelse og blive rost, og så ikke få kritik og løbe væk fra at folk disrespekterer en. Det er rigtigt nok, men det ved man som buddhist, ifølge de her filosofiske tekster, at der ikke er noget ego, der ikke er noget jeg at glorificere.
der man kan sige, hvis man skulle sammenligne med kejserens nye klæder, så ikke nok med, at der ikke nogen kejserens nye klæder, men der er ikke nogen kejser. Altså, der er slet ikke noget op på den piedestal. Og det er meget befriende. Du kan sige, at stolthed falder væk, arrogance falder væk. Man bliver meget ydmyg og også meget medfølende over for andre væsener. Også væsener, som måske skulle have et meget stort ego, som de gerne vil promovere, uden måske rigtig at vide, hvorfor de har sådan en stor dyb trang til at promovere det der hypotetiske ego. Hvad er så grunden til, at du er kommet tilbage til Danmark her efter 17 år? Ja, altså, det så skulle jeg tilbage med min fars fødselsdag, så det er en af grundene. En anden af grundene er, at jeg gerne vil lige blive og se, hvad der sker med ham. Han er 90 år, og har stærkt skrantende helbred. Så nu vil jeg gerne ligesom følge ham lidt på vej, inden jeg tager videre i systemet. Og så vil jeg egentlig også gerne få forsøg at se, om der er en mulighed for at blive i Danmark som munk, og optage et erhverv som munk. Men man må ikke tage penge for sit arbejde. Så det at have hus, eller have en hytte, eller hvad som helst, det kan være problematisk. Ikke? At have et sted at bo, få mad, det kan være svært at gå tiggergang her på grund af kulden osv. Også fordi folk ikke ved, at hvad det vil sige, at jeg skulle give til buddhistmunke. Hvis du kommer og står med en tiggerbowl, så vil jeg sige, hvorfor står han der? Sådan. De fleste, der har gået tiggergang her i Vesten, de har fået noget ved at gå op foran et supermarked. Og så kom folk og spurgte dem, hvorfor står jeg der ved det supermarked med sådan en bowl der? Ja, men det er fordi, sådan vi tiggermunker. Og så har de alligevel fået noget. Men jeg vil umiddelbart tro, det er vanskeligt. Jeg har aldrig prøvet det. Jeg har haft en tiggerbowl med, men jeg har aldrig prøvet det. Men hvad er det for en slags rådgivning, du kan tilbyde? Ja, man kan sige, at det er sådan set fra et buddhistisk synspunkt. Typisk folk søger os for almindelige livstidskriser, men også når det går godt, altså sådan set på alle tidspunkter, søger de munkene for at få en kommentar til fra et buddhistisk synspunkt, hvor de er henne i verden, kan man sige. Prognostisk set, også hvis de skulle dø i dag, hvad ville der så ske med dem efter døden? Hvor ville de gå hen efter døden? Hvilken form for genfødsel ville de få? Det kan være et af spørgsmålene. Det kan også være familieproblemer. De bor meget tæt i familierne i Østen, ikke? Bor sammen med deres mor og far typisk, og børn også. Så kan der være problemer i forbindelse med det. Tab af job, død, depression, meningsløshed, alt muligt mellem himmel og jord. Og der tror jeg, der er mange af dem, som føler, at det at gå til en munk, det er noget andet end at gå til læge, eller gå til psykolog, eller gå til coach. Men så man har sådan set mange hatte på. Den største hat, man er på, det er nok, at de ved, at man er meget venligt indstillet over for dem. Og man virkelig vil varetage deres interesser. Set ud fra det mest ideale synspunkt, det ideale medmenneskelige synspunkt. Og det kan man jo ikke sige sig fri for. Altså det kan man ikke garantere, hvis du går til en læge, eller til en coach, eller til en psykolog. Fordi der er et kommercielt element indover. Så de vil selvfølgelig prøve at gøre deres arbejde ordentligt, men jeg synes, at der, hvis jeg skulle sammenligne mit værv nu, så synes jeg, at jeg har en bredere palet. Jeg har flere værktøjer, end jeg havde som læge. Og også hvis jeg ville have som psykiater, ikke? Som også er en læge, eller som psykolog. Man er også bedre rustet til det. Man er bedre rustet til det. Også fordi man står neutralt, og man har tavshedsløfter. Det er noget, man gør for sit gode hjerte. Det er ikke noget, man gør. Man kan ikke sige, at man gør det som en profession. Det er nok mere en passion, hvis det er noget. Og det tror jeg, det er der mange traditionelt set i Østen, der lægger vægt på. At det er noget andet at spørge en munk, fordi at det munken kommer med, det kan man sige, det er noget, som er garanteret godt, hvis det er ved. Men det er også noget, han ikke siger, fordi han har nogen personlig interesse i det, eller nogen aversion mod det, den eller det. Så folk har generelt meget stor tillid til munkene, også til deres, at man kan stole på deres privathed. Men du repræsenterer vel også en ydmyghed, som vi i Vesten ikke er så vant til? At... Ja, det er rigtigt. Men det kan man sige, det som vi kalder selv, som egentlig er en samsur, er måske vores profession og vores identitet osv., det er faktisk noget, man prøver at grave væk.
Altså, det er noget, man prøver at sige, jamen, der er ikke noget jeg, der er ikke nogen person. Der er nogle omstændigheder, psykologiske, fysiske osv. osv., men de skifter fra det ene øjeblik til det andet øjeblik. Siden de ikke er det samme, så kan der ikke være noget, der er identisk med det selv, fra det ene øjeblik til det andet øjeblik, så kan der ikke være noget selv. Og det er en befriende. Man kan også sige, at man kommer til at kigge på noget, kigge på livet på en anden måde, i stedet for at sige, at ens liv er defineret fra fødsel til død, og det er sådan set meningsfuldt skal ende med, det er, at man har et pensionsskema, som er nok til, at man kan leve i relativ komfort, når man ender bliver gammel. Det har man smidt over bord, altså, fordi at man ser, jamen hov, det er kun et ud af en milliard liv, eller en milliard liv, og det siger ikke noget særligt om, hvilken prognose du har umiddelbart efter døden, hvad dit pensionsskema er, eller hvor meget der står på din bankkonto. Altså hvis en sag, jeg kom til at tænke på her forleden, det er de folk, som jo er jakkesæt og har en meget høj social status i de der banker, som lige har lænset Danmark for, eller Europa for 410 millioner kroner, eller milliarder kroner, ikke? 410 milliarder kroner. De er jo 20 knægte per se simpelthen af værste klasse. De har virkelig lagt kage i ovnen til dem selv, karmisk set, ikke? Det vil være svært for mig at forestille mig, at de ikke kan blive menneske igen. Så det vil sige, at de har lang tid, traditionelt set for tyveri, vil man typisk sige, at de har en lang tid foran sig som sultens spøgelse, noget man kalder petaer. Og de kan ikke få noget at spise, og de har det frygteligt, og de har ikke nogen livslæng, bestemt livslæng, de kan leve i millioner år. Altså. Og det vil typisk være deres skæbne. Ikke? Det kan godt være, at de har 2 milliarder og 2 sommerhus på Mallorca nu. Men hvad med, når de tilnærmer sig deres død? Ikke? Som læge har jeg set folk blive paniske før deres død. Og det er ofte forbundet med, at det skift, som sindet jo har foretaget mange gange før, som de godt ved, hvad det handler om, så er det skift, som de kommer til at opleve, ikke er godt. Men jeg har også oplevet enkeltstående tilfælde af, hvor folk har gået på den anden side med, om ikke et smil på læben, så i hvert fald meget rolige og meget afklaret med det. Og det er som regel et tegn på, at de ikke har nogen dårlig skift til deres fremtidige liv. Ikke? Så det vil sige, at al den mening, som vi lægger i vores lille tilværelse, vores statussymboler osv., vores egen krop, om vi er unge eller gamle, smukke eller ikke, om vi har det her pensionsskema, om vi har det flotte hus eller bilen, det virker på en eller anden måde meningsløst. Eller i hvert fald, det er ikke nogen garanti for, at du bliver lykkelig på den lange bane. Og du kan godt leve ind i, hvad man kunne sige, en karmisk katastrofe, eller en karmisk hammer, som nogle af de der bange folk, man kunne godt være bange for, at de vil leve ind i sådan en karmisk hammer. Det tror jeg også, at selv de er klar over. Men de skal nok længere ned ad banen, tættere på deres dødsøjeblik, før det virkelig begynder at blive påfaldende for dem. Så det vil sige, at man bliver indhentet af sine onde gerninger? Både onde og gode. Altså, man kan sige, at vi oplever et liv nu, som er et resultat af, hvad vi har gjort i mange liv, altså i hundredtusindvis af liv. Ekoer er det, som i virkeligheden er et eko af sandsynlighed, som bevidstheden sender ud hele tiden. Vi oplever en ekoer fra nogle små ekoer hernede, sådan nogle langbølge ekoer, alt sammen summeret op i over en anden, så det, der afgør vores situation i hvert enkelt øjeblik. At man bliver genfødt, det regner jeg selv som værende. Det er der mange, som synes, at det er noget, man må tro på eller ikke tro på. Men det mener jeg simpelthen, at der er videnskabelig evidens for. Fordi at der er så mange børn nu, typisk mellem 2 og 10, 2 til 6, 10 så glemmer det, som kan fortælle om deres tidligere liv, og som er blevet interviewet, og som er skrevet ned, hvad de har sagt, og så bagefter gået ud og tjekket det. Det, der hedder Jan Stevenson, som begyndte med det for 50 år siden, fundet af ham, der opfandt det fotokopimaskine, Rang Xerox. Og en historie blandt andet, der er 2.500 tilfælde, der er blevet samlet sammen i kartotek nu. En historie fra Sri Lanka, som jeg selv har hvad kan man sige, bevidnet omstændighederne omkring, var en lille pige, som 6-årig begyndte at fortælle, hun ville over til en anden familie, over på den anden side af floden. Og det er typisk forældrene ikke særlig glade for at høre. Fordi det er andre forbindelse med sindssygt, så det er noget, som de ofte holder lidt hemmeligt. Men den her pige insisterede altså. Og så blev hun så interviewet, og man skrev de punkter ned. Hun fortalte, at hun var død ude på et hængebro, som jeg har set. Nu er der en metalhængebro, og så er der en motorvejsbro også ved siden af. Men før det var den af kokosreb.
Og der stod han ude på midten af den hængebro med sin kæreste og diskuterede noget, der var meget tabuiseret i 50'erne, nemlig graviditet uden for ægteskabet. Det er sådan set stadigvæk et tabu, ikke? Så hun havde ikke fortalt nogen som helst om det. Og hun var før en 3 måneder henne, så man kunne ikke se det på hende. Men de måtte jo ligesom finde ud af, hvad der skulle ske, de to der, ikke? Så brister broen, hun falder ned og slår hovedet på en sten og dør. Og Jan Stevenson kommer så derned, han er børnepsykiater, og får historien af de lokale, som samler de her historier op for ham, og så går han op på politihovedkvarteret. Først går han op på avisen og finder ud af, hvad dag det er. 6 år siden, der kan du forholdsvis nemt finde ud af, for det er sådan en begivenhed i lokalområdet. Ikke en stor begivenhed, men altså sådan, ligesom hvis en bus kører galt eller sådan noget. Ikke? Og så finder han navnet på pigen op hos politiet i politirapporten, og går så op på hospitalet og får bestikker en laboratoriebetjent med 2 skjorter og en hel del kop te om at grave den her obduktionsrapport ud. Og obduktionsrapporten viser så, at der bliver alle hulorganer skåret op ved obduktionen, men pludselig død. Ikke? At den her pige har et lille foster, cirka den her størrelse, inde i sin livmor. Så man har jo det forklaringsproblem, og der er sådan en lignende detaljer med alle de andre historier. Altså, at pigen kunne ikke have vidst, at den pige var gravid. Ja? Fordi pigen havde ikke fortalt det til nogen, så det havde hendes fyr heller ikke. Og der var ikke nogen, der havde set den obduktionsrapport, og alle havde glemt den der historie. Ikke? Så hvordan, man skal ligesom forklare, hvordan kan en 6-årig pige, 6 år efter hun har født, forklare, at der er en pige, der falder ned fra en hængebro, meget usædvanlig begivenhed, ikke? Meget sjældent, og som ydermere har det specielle lille twist, at hun er gravid, mens hun dør. Det er der næsten ikke nogen, det mener jeg ikke, at man kan forklare på anden måde, end at tage barnets ord for god var, end at hun var den pige. Så skal man ud i alle mulige andre forklaringer. Men er det så sjælen, der opstår i et nyt legeme? Ja, vi siger typisk, at der er ikke nogen sjæl, for så skulle det være den samme sjæl. Men man kan sige, at det er en videreførelse af bevidstheden. Men bevidstheden blinker også, så der er ikke noget inde i bevidstheden, der er den samme fra det ene øjeblik til det andet øjeblik. Men man kan så sige, at den blinker også nu, så bliver vi sådan set gennemført 100.000 vis af gange per sekund nu. Det eneste, der sker anderledes ved døden, det er, at den blinker ned der, og så vil den blinke op i nogle nye omstændigheder, nye kropslige omstændigheder. Dybest set, så vil vi sige, og det siger kvantemekanikken også, at bevidstheden er ikke lokal. Den er sådan set over det hele. Især i dødsøjeblikket, der vil den være, der har den ikke nogen lokale omstændigheder. Der vil den falde ud der, hvor sandsynlighederne passer, kan man sige. Ikke? Så det mener jeg simpelthen, er reinkarnation, mener jeg simpelthen er videnskabeligt bevist, fordi man har så mange tilfælde af det, 2.500 tilfælde. Et andet ting, som var meget mærkeligt, var, at Jan Stevenson fandt ud af, at 80% af dem, det var voldelig død. 10% af dem undergik kønsskift, altså gik fra mand til kvinde og kvinde til mand. Han fandt 18 tilfælde, hvor folk var blevet skudt, hvor han fandt et modermærke, både svarende til indskudshul og udskudshul. Et stort modermærke, der hvor kuglen kom ud, og et lille indskudshul, hvor der hvor den kom af. Og også andre medfødte misdannelser, meget besynderlige medfødte misdannelser, også set ud fra lægelig synspunkt, som var forbundet med den dødsmåde, som de havde. En dreng, som kom og blev født med kun det her grundled af fingrene, fortalte, at han kunne huske, at han var død ved, at han havde puttet hånden ind i sådan en choppermaskine, fodringschoppermaskine til køer i Indien. Og når jeg spørger det der med modermærkene, så hvis jeg spørger mig selv som læge, ved vi, hvorfor man får modermærker, så svarer nej, det aner vi ikke en skid om. Og specielt ikke, hvor man får dem. Han samlede 18 tilfælde, at folk, som havde 2 modermærker, svarende til indskudshul og udskudshul, eller udgangshul af skudsår, er ofte røvere, og som var blevet skudt ned af politiet, for så er der en politirapport, og så kan man gå op til, også selv i Tyrkiet, gå op til at få en obduktionsrapport, hvor der er en tegning af, hvor livet har indskudshullet og udskudshullet, hvis det er med i obduktionsrapporten. Ikke? Så det er noget, han altså er sammen. Den slags detaljer, som altså blev publiceret første gang i 1960, det år jeg blev født, det kan man ikke bare blive ved med at fejre under gulvtæppet. Og hvis du siger, at reinkarnation er et faktum, jamen så lige pludselig, så begynder også at blive meget interessant med, at jamen, hvor kommer jeg fra? Og hvad bragte mig derhen, hvor jeg kommer fra? Det kan jeg ikke se. Nå, det må jeg ligesom tage til efterring. Hvor er jeg på vej hen? Hvor skal jeg hen efter det her liv? Og hvad er det, der bringer mig derhen, hvor jeg er på vej hen? Det kan jeg heller ikke se. Altså. Og det her, så buddhismen kommer ind og siger, jamen, vi kan godt give nogle specifikke regler for, at du ikke kører galt, så du spiller. See, this my friends.
is some of our friends. Peculiar phenomena here to Sri Lanka, leeches, blood-sucking leeches that lives on land. And they are very, very interested in my blood, as you see. And this is one of the only annoyances you have out here in the forest, is this. But they're almost full now. Blood-sucking leeches. See, this is a really large fellow. It's full of blood. It's used for laying eggs. Now he'll go and find the handful did, but nevertheless, he will go if he can find a mate. Det er sådan, at der er de 10 næste buddhaer, kender vi navnene på. I det næste univers kommer der ikke nogen buddhaer. Så sidste er, at menneskene opfører sig ligesom dyr. Så der er ikke, når der ikke bliver nogen til at sætte den etiske standard, blandt andet sidste, at incest og pædofili vil være meget udspredt. Ja, sådan set. Men så kommer der to. Dem kender vi navn også, hedder Parsenati. Det var en konge på buddhaens tid. Men de to sidste af de 10, de var elefanter på buddhaens levetid, og havde kontakt med buddhaen. Så det kan man sige er lidt specielt dyr at se ud fra buddhistisk synspunkt, når to af elefanter er dem, som bliver buddhaer næste gang. Men buddhaen selv har fortalt om 547 liv fra hans tidligere liv, og mange af de liv, eller betyder det liv, der er han en dyr. Som regel, det kan være alt muligt, men en løve, slanger, aber, fugle, alt muligt fortæller han sig om. Så man kan sige, han har jo set det fra personlig erfaring, har han set sin egen fødsel. Ikke? Og det er en af de ting, som man gør, som I alle gør, når det bliver oplyst, det er at huske af størrelseorden 400.000 liv. Så vi kommer også til at huske den her samtale, måske bedre, end vi kan huske den i morgen. Altså, fordi det siges, at man ser sin egen 400.000 liv i de der 4 timer, meget hurtigt passerer revy, men man oplever det i normalt tempo. Man vil opleve det med alle 6 sanser i fuld behold. Så 400.000 liv er mange, men jo altså ikke. Det er jo en svimlende lille del af alle dem, man allerede har levet. Så det er mange, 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 mange flere. Ikke? Så det bliver jo interessant. For os alle sammen. Kan vi huske den her samtale eller ej? Selvom vi har glemt den i morgen, det synes jeg er bemærkelsesværdigt. Ikke? Vi har glemt det i morgen, men vi husker det alligevel, når vi bliver oplyst. Så man siger, at informationen er faktisk ikke tilknyttet hjernen. Vi siger, at hjernen, til du får på dit synspunkt, er mere en antenne, som samler information, der er over det hele rummet. Og det siger visse dele af fysikken faktisk også. Så alt, hvad der er sket, det kan man stadig finde i rummet som information. Og det kan man så komme til at se på et eller andet tidspunkt, når man bliver oplyst. I dagens Danmark er der jo rigtig mange mennesker, der lider af stress, og unge mennesker, der lider af angst, eller måske ikke kan finde mening med livet. Ja. Kan du hjælpe dem? Ja, det kan man. Man kan sige, de eksistentielle problemer, men også stressproblemer, og specielt følelsen af meningsløshed, dem har buddhismen i allerhøjeste grad et håndtag på. Kort sagt kan man sige, at meditation er både stressbehandlende og stressforebyggende. Så hvis folk mediterer lidt hver dag, det opdager jeg selv, fordi jeg mediterede en del før jeg blev munk, 5 år før jeg blev munk, så bliver ens dag helt anderledes. Det vil sige, at man kan kapere mere, og man kan også tage mere modstand, uden at blive emotionelt oprørt om det. Og det samme sådan set med angst, og også med meningsløshed, at man finder ud af, at livet alligevel ikke er meningsløst, hvis man siger, jamen det, jeg er på vej, jeg tager mit liv alvorligt forstået på den måde, at jeg vil godt være lykkelig, og jeg anser det for at være meningen med livet at blive lykkelig. Og det er legitimt, så længe jeg ikke bliver lykkelig på andres bekostning. Og det rent faktisk er et muligt projekt, altså, hvor man ikke ligesom, jeg tror, at mange kan føle, at de har nogle forventninger om, at når de når den eksamen, eller når de får den stilling, så bliver de lykkelige. Og så opdager de, det gør de slet ikke, så bliver de frygtelig skuffet. Men der kan man sige, at buddhismen faktisk holder, hvad den lover.
Hvis du gør det, der bliver sagt, det du bliver bedt om, så får du også det resultat ud af det, som buddhismen har lovet. Og det har været meget, for mig personligt, og det tror jeg, det er for alle praktiserende buddhisme, at opdage, at det er noget, der holder, så man siger, at det holder vand, at det holder mening, at det holder tæt, at det ikke er en illusion, at det ikke er en fantasi, at det ikke er en idealisering, at det tværtimod er meget rationelt, meget fornuftspræget, men også på mange måder meget dybsindigt eller profundt og kompliceret, men stadigvæk noget, som man ligesom kan stole på. Man kan hænge sin hat på det, uden at hatten falder ned. Ikke? Og der tror jeg, der er mange i den moderne tilfælde, som føler, jamen, jeg troede, at det var en garanti, men det var det så ikke alligevel. Længere ned ad banen finder de ud af, at det var ikke nogen garanti for hverken at blive lykkelig, eller for at opnå velstand, eller finde mening ved livet. Men det vil sige, at du har en gang for alle givet afkald på lægegerningen. Ja, det tror jeg. Nu er du munk. Ja, nu er jeg munk. Det kan ikke forenes. Nej, ikke rigtigt. Jo, man kan sige, jeg anser mig sådan set stadigvæk som læge, og jeg prøver også at helbrede folk, men jeg prøver egentlig at helbrede dem for en dybere sygdom, nemlig den sygdom af eksistensen selv, som man kan sige. Ikke? At jeg vil se det som, at meningsløsheden sådan set ikke er noget, som vi oplever kun i det her liv, men det er noget, som vi har oplevet i 100.000 vis af liv. Fordi vi kan ikke se nogen begyndelse, og enden vil være, når vi bliver oplyst. Og det er den eneste ende, hvor man kan få den der endeløse række af, at man bliver født, bliver lidt ældre, får børn, arbejde, tæller regninger, gammel og dør, og så en gang til, og så en gang til, og så en gang til. Spredt ud over noget flere eksistensniveauer. Vi siger, at der er 31 eksistensniveauer, og vi er niveau 5. Så der er rigtig plads til forbedring. Det er det, som jeg det er den meningsløshed, der er i at gå i ring, om jeg så må sige, højt som lavt, oftere lavt end højt. Det er det, som jeg gerne vil helbrede folk for. Og det synes jeg giver mere mening og dybere mening, og også er meget mere tilfredsstillende, når jeg kommunikerer. Jeg får måske fra folk 5, 10, 15, 20 breve hver dag, eller e-mails hver dag, som regel e-mails. Ikke? Og også altså, fra alle mulige ledere og kanter. Og man kan ikke sige, at det er ikke et broderskab, men det er en form for familie. Det er en form for familie. Vi har et begreb, der hedder kalyanamitta. Det er egentlig et smukt venskab. Altså, og det tror jeg, alle buddhister føler, når de er sammen, at man har et venskab, som strækker dybere ned og breder sig mere ud. Man har et fælles etisk referenceramme, som er meget mere rig, end hvad jeg kunne finde i vestlige venskaber. Det må jeg sige. Og jeg føler også stadigvæk, jeg kan huske, at jeg følte meget tydeligt, da jeg kom til Sri Lanka. Jeg sagde, det var godt, nu kommer jeg tilbage til min familie. Min rigtige familie. Så jeg føler mig egentlig mere alignet med andre buddhister, end jeg gør med min biologiske familie. Meget mere, faktisk. Fordi du kan sige, min biologiske familie er ikke buddhister, og de har vist nogle gange synspunkter omkring, at det, som buddhister står indenfor, at det er tosset, eller at de er i hvert fald meget svært at forholde sig til det. Og det gælder også mine kollegaer, og det gælder danskere i almindelighed. Ikke? Du startede med at sige, at det med at færdes i naturen, det opleves også på en anden måde, når man er buddhist. Ja, det gør det. Og lige nu, der bor du jo her i den smukke natur ude ved Ejby. Ja, ja, ja. Skulle vi prøve at gå en tur? Ja, det kan vi godt. Se på det? Ja, lad os gøre det. Jan, hvis du skulle sige med tre linjer, hvad buddhisme er, hvad vil du så sige? 1. Accepter alt, hvad der er godt. 2. Undgå alt, hvad der er ondt. 3. Rense sit eget sind. Det siger alle buddhærerne. Og når du har levet så mange år som buddhistisk skovmunk, har du så nogensinde følt dig ensom? Nej, det har jeg aldrig gjort. Fordi man kan sige, man, når man bliver klar over, at enhver form for selskab også indbringer afsavn, fordi det medfører uforværligt, at man bliver adskilt fra de personer, som man godt kan lide, så fralægger man så det selskab som kilde til ens lykke, og så føler man sig ikke ensom.